Hej med dig. Mit navn er Claus fra Maccali, og jeg vil præsentere de nye ting, vi har lavet i vores Spoon-integration, så du kan sende endnu flere informationer afsted til dine kunder, så de nemmere forstår dine fakturer og betaler dem hurtigere. Så et af vores mål, det er jo som sagt at komme tættere på den PDF-faktura, som du har fået designet og kunne sende endnu flere informationer afsted. Og hvis det skulle helt glippe, ja, så kan du vedhæfte den PDF-faktura, du har, også, så de kan få to, så de ikke skal være i tvivl. Og det vil så sige, at vi kan så tilføje flere tekster, vi kan lave lidt pænere og lidt mere overskuelige fakturer, og vi kan tilføje endnu flere informationer, end du havde før. Og vi er selvfølgelig stadigvæk den sikre og uden bøvl forsendelses ekspert i at sende elektroniske fakturer via UBL. Og sidst men ikke mindst, så er vi klar til den nye bogføringslov, når den nu kommer her, træder i kraft den 1.1.24. Men lad mig vise nogle af funktionerne. Står jeg på en kunde, så kan du nu her, du kan have et nummer stående herude, som er det, den vil foreslå. Men hvis du har flere kunder, ja, så kan du gå herop på GLN, og der kan du tilføje et nyt et. Det nye er her ikke, at du ikke kan tilføje noget nyt. Det nye er, at her der kan du sige, at den, der står herinde, også skal være standard. Så den, der står ude på din forside, er den rigtige. Nu kommer den godt nok med en fejl, fordi det er ikke den rigtige EAN-nummer. Men så har vi også styr på det, og du kan faktisk se. Ja. Så det er det, du kan gøre. Tilføje den, der står herinde, det gør det nemt og overskueligt for at vide, hvad er det for en, vi bruger. For når du kigger her på oversigten, jamen, så vil du se, at den her den er standard. Og når den så er standard, jamen, så bruger den jo så ikke den var herude, og så er du ikke i tvivl længere. Ydermere, så kan du her under, når du søger på Spoon, kan du så lave noget mere opsætning. De gode gamle er, at du kan lade være med at sende varenummer med. Du kan sætte en standard enhed, hvis du glemmer at sætte enhedsbetegnelsen på som skambog, så kan du sætte den på som standard. Du har også et standard eksternt dokumentnummer, i det her tilfælde er brugt Maccali. Og så de tre nye ting, der er kommet her, det er, at står du på en faktura, som jeg lige har forberedt her, og gerne vil have den her arbejdsbeskrivelse med, ja, så kan du inde i dokumentopsætningen vælge at sige, det felt, der hedder arbejdsbeskrivelse, det skal sendes med ud som et notat på din faktura. Og ikke nok, du har et felt, du kan have et felt mere med, og i det her tilfælde har jeg valgt faktureringsnavn, men det kunne lige så godt være posteringsdatoen, bare for at tage den eksempel. Men der kan du vælge det, eller du kan vælge et af dine egne felter. Og har du en partner, ja, så kan han også stoppe nogle informationer ned her ved siden af, som så vil blive sendt med yderligere. Sidst men ikke mindst, så vil du vedhæfte som PDF. Ja, det betyder, at den salgsfaktura, du har i dag, den bliver også vedhæftet som PDF. Slår den til fra her. Nu bliver den så sendt med, og du kan gøre det samme på kreditmodtager. Det var to af de ting, vi kan. Vi kan flere ting, men det var dem, jeg synes, der er vigtigt for dig her. Så nu, når vi har den her faktura til din kunde, ja, så vil han jo selvfølgelig få det her sendt med, når jeg sender over til Spoon. Jeg får også sendt en bemærkning her, det er montør Jensen, der gør det. Men så har jeg jo så lavet nogle bemærkningsfelter her, hvor jeg ligesom lavet et linjeafstand, hvis man kan kalde det, så det kommer til at se pænt ordentligt ud, når man nu sender det frem, og kunden har nemt ved at læse det. Så det jeg så gør nu her, det er, at jeg siger bogfør send. Ja. Og den knokler med det. Og nu er den snart færdig. Og jeg går over i Spoon. Den er jo allerede derovre jo. Jeg kigger på den. Den er der. Og her kan du så se, at det er blevet Jens Jensen, der har gjort det. Der er blevet lidt pæne afstand mellem de forskellige tekster, så det er nemt at læse.
Og sidst men ikke mindst, så har vi fået de her tekster på hernede, og I kan huske, jeg valgte også den her dato, den er også kommet på. Så nu har kunden i hvert fald en chance for at genkende sit, hvad det er, han har bestilt, også det passer med det, der er blevet faktureret. Og er han i tvivl, jamen så vedhæfter vi jo selvfølgelig lige fakturen, den står heroppe, det er så den faktura, som ellers de får på mail, nu får de den også på UL, så de kan lukke den op og se, hvad det er, der måtte være. Ja. Så vil jeg bare sige tak, fordi du kiggede med, og skulle du have nogle spørgsmål, eller kontakte os, ja, så kan du skrive til os på hallo@makeli.dk eller ringe til mig. Så skal vi nok tage telefonen. Og sidst men ikke mindst, så vil vi jo også gerne have, at du kan ringe til din Business Central partner, som også kan hjælpe dig videre med det her. Tak fordi du kiggede med, og have en fortsat god dag, hvis det er det, du lige trænger til. Hej hej.